Hej, mit navn er Philip Fosbøl, og nu skal vi i DTU-kursus 28.21 se på et lidt sværere case, som handler om recirkulering. Lad os lige først tænke over, hvad er det egentlig at have med recirkulering at gøre. Recirkulering, det handler altså om, at vi har nogle reaktanter, som måske kommer ind i en reaktor, som omdannes til noget andet, laver nogle nye produkter, som vi eventuelt så skal oprense med henblik på så at lave to forskellige produkttyper, altså et højkvalitetsprodukt, måske lidt lavere kvalitet, og vi eventuelt kan genbruge noget af materialet. Men altså recirkulering indgår i mange forskellige slags processer. Her er altså nævnt nogle forskellige nogle, altså det kunne være genanvendelse af en katalysator, som indgår i processen. Det kunne være noget omkring, at der skal recirkuleres af den flyd, som vi har ligesom som hovedkomponent i strømmen. Det kan være, at der skal bedre udnyttelse af produktstrømmen, det vil sige, at den skal recirkuleres med henblik for at få et højere effektivitet af anlægget. Det kunne også godt være et bypass, der var, det vil sige på flowet den anden vej, sådan så det er nu vi som et tilbagestrøm, men det kunne også godt være den anden vej rundt, man gerne vil bypass noget af reaktoren, for at, ligesom at fortynde i stedet for at recirkulere produkter, man har i den anden ende. I det her tilfælde, lad os lige bruge lidt tid på selve processen. I stedet for at vi har skrevet en lang tekst op, som vi skal fortolke på, så har jeg altså tilladt mig, at vi her kigger bare på tallene. Allerede i et flowdiagram, hvor der er angivet mere eller mindre alle variabler, det vil sige, der er angivet, der er et feed på ca. 4,5 ton i timen, med en given koncentration af kaliumkromat, hvor vægtprocenterne, der er angivet herinde, det er altså for kaliumkromat. Og så er der en nummerering her, M0 er altså fødestrømmen, og M3 er den, der kommer ind i en fordamper her. Det vil sige, det er en krystallisationsproces, vi har med at gøre, hvor det er, vi gerne vil inddampe noget af det vand, der er i den feed, vi har, og så produceres der altså en vanddamp op, og det er også derfor, vi kan se, som vi tidligere har snakket om, jamen her i det her tilfælde er det en vanddamp, som ren vanddamp, uden noget som helst kaliumkromat i, og det giver god mening for kaliumkromat, og ikke ligefrem flygtigt. Og ud af fordamperen, der kommer der altså så et produkt, og vi kan se, hvordan koncentrationen den er steget fra ca. 30% op til 50% på den anden side. Og det er nok et stykke over mætning, og det betyder altså, at vi har fjernet så meget vand, at det begynder at udkrystallisere nu. Og det vil sige, at der er altså en filtrering, som foregår herovre, som så filtrerer det udfældede produkt fra, og det vi så kalder filterkagen. Det vil sige en god omgang smat med kaliumkromat i, hvor der er en lille smule vand til stede stadigvæk. Der er sådan en lidt over 3% vand, kan jeg se her. Så det, der så recirkuleres, er jo sådan noget kaliumkromat, vi gerne vil putte tilbage ind igen i fordamperen, sådan så vi kan sikre os, at vi kan få det med ud i vores slutprodukt på et tidspunkt. I praksis vil man nok have en lille bitte purge-strøm for at sikre sig, at eventuelle urenheder ikke bygger sig op inde i anlægget over tid. Det kan godt være, at man ikke behøver det, fordi det kommer reelt ud sammen med filterkagen, som efterfølgende begynder at blive vasket på en eller anden måde for at få de urenheder ud. Men altså den koncentration, vi har stående hernede i bunden, 36,4%, altså 0,364 vægtfraktion i filtratet, det er jo nok mætningen. Det vil sige, at selve kromatopløsningen kommer ind lige lidt under mættet, så fordamper man, så det kommer op på mætningspunktet, så begynder det at udkrystallisere, og så kommer der altså en mættet opløsning ud på den anden side, og at den er altså en meget stor del af kromaten er altså fældet ud. Men det er princippet omkring den her proces, så det er ret vigtigt at forstå den, før vi overhovedet begynder ligesom at betragte, hvordan vi sætter systemgrænserne på. Men lad os prøve at putte nogen på. Så her har jeg så arbejdet med at putte 4 forskellige systemgrænser på. Vi har en grøn, som er omkring hele processen, og vi har en blå, som er omkring det her punkt i indløbet, hvor det er, at recirkuleringen ligesom møder føden. Så har vi en gul, som vedrører fordampningsprocessen, og en rød, som så vedrører filtreringsprocessen. Og i alt er der altså 4 grænser. Og i princippet så en simpel frihedsgradsanalyse siger jo så, at vi har 6 variabler. Der er 2 grønne, 2 røde og 2 blå, som vi gerne vil løse for. Det gule, der kommer man ud i, at man højst sandsynligt, hvis man begynder at stille betingelser op for dem, så vil man få en overbestemt system. Så det vil sige, at de tilføjer ikke nødvendigvis ekstra information til systemet. Det vil bare være en bekræftelse af alle de andre ligninger, man eventuelt kunne stille op. Og vi vil kunne sætte 6 ligninger op, det vil sige 2, altså en total
massebalance og en komponent massebalance for hele systemet, og tilsvarende 2 balancer for hver af de 2 andre processer her. Lad os lige kigge på, hvordan det ser ud for den grønne del. Og den grønne del, lad os bare lige gentage, hvad det var for en. Altså, det er altså for hele processen, alt inkluderet. Så der er altså en indgangsstrøm herovre til venstre, og 2 udgangsstrøm, en oppe i toppen og en over til højre. Så det vil sige, det er feeden, der kommer ind, og det er det fordampede vand, der kommer ud, og filterkagen, der kommer ud i den anden ende. Så en total massebalance er selvfølgelig sådan her ud. Og en komponent massebalance for kromaten, den er også skrevet op her. Der er så desværre ikke lige brugt symboler her, men man kan tænke sig til de 33%. Det er jo vægtprocenten af feeden herovre til venstre. W0, og der er vel at mærke ikke noget kromat i det fordampede vand, og det er også derfor, det fremstår som 0 heroppe. Det vil sige, M1 gange W1 er jo lige med 0. Det er derfor, det står 0 her. Og den sidste del er vedrører også produkter, der kommer ud i den anden ende. Det vil sige, det er M2 gange W2. Og man kan altså så løse for M2 og finde ud af, at M1 i det her tilfælde vil cirka små 3 ton i timen, man skal fordampe. Så det er en relativt stor mængde vand, der skal fordampes. 3 ton i timen. Det er altså et stort energiforbrug, der vil være i den her proces. Hvis vi tager en af de andre balancer her, har jeg sat den op for den røde, og der på samme måde, der har vi en total massebalance og en komponent massebalance for kaliumkromat. Og de tal, som indgår her, er selvfølgelig nogle tal, som vi kan genfinde over i sheeten herovre. Jeg kan se, om vi kan se det her. Der er en vægtprocent her i den opkoncentrerede slurry, og der er en vægtprocent ud i den anden ende herovre. Og der er også vægtprocent specificeret sig for filtratet her. Så det er altså de 3 vægtprocenter, man kan genfinde herinde, plus, lad mig se her, en kromatbalance, det vil sige, altså 4'eren, det er det, der kommer ind. Det herovre. Og 2'eren kommer ud. Jeg skal se, om jeg kan bestemme den her sted. Det er herovre til filterkagen. Og så har vi en fraktion af 2'eren her, som recirkuleres, og så er der altså også slutproduktet M5 hernede. Skal jeg lige se, om jeg kan finde det her. Som er det flow, som vi har i recirkuleringen. Og så kan man indsætte det her i ligningerne, og til sidst så får man altså, at M4 er cirka 7 ton. Jeg synes, det interessante er faktisk, hvad recirkuleringsdelen er. Så det er altså M5, det er strøm med 5 hernede i bunden. Jamen, den er cirka 5,5 ton i timen, så det er altså en ret stor mængde. Og føden, der ryger ind i anlægget, jamen det er jo så recirkuleringen. Lad os sige strømmen M4, det vil sige det strøm, der er i midten af anlægget. Jeg skal passe på, at jeg ikke siger noget vrøvl her, men den strøm, der er i midten af anlægget, er også relativt stor. Lad os se, hvad var den? Det var den, der var lidt over 7 ton i timen. Og den spreder sig selvfølgelig ud på 2 andre strømme. Så er der den blå del, det vil sige det, der kommer ind i indløbet, det er der, hvor at føden, den møder recirkuleringen. Der har vi altså en føde på cirka 4,5 ton, som så møder den her recirkuleringsstrøm, og så vi husker, var den cirka 5,5 ton. Så 4,5 plus 5,5 må give cirka 10 tons, der kommer ind her i den her ende her. Der er også nogen, der har tænkt over, at det skal være designet til at kunne tage cirka 10 ton i indløbet på fordamperen. Og så er der den komponent massebalance, man kan sætte op for kromat. Skal lige sådan rigtigt her. Så har vi de 10 ton, som jeg snakker om, og så er der komponent massebalancen over det blå punkt der. Og det betyder, at kromatprocenten, den er i punkt 3. Lad os lige gå tilbage og se, om vi kan finde den. 35%. Så det vil sige her, lige efter recirkuleringen, der har vi altså 35%, som går ind i fordamperen. Godt.
Det var et noget mere komplekst eksempel, må man sige.